Hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at alt, hvad du ønsker dig, succes, kærlighed, overflod, kun er et spejlbillede væk? Det lyder for godt til at være sandt, gør det ikke? I dag vil jeg ændre den måde, du ser dig selv på, bogstaveligt talt. Det er ikke bare endnu et selvhjælpstrik, det er spejlteknikken, og millioner af mennesker gennem historien har brugt den til at forandre deres liv på daglig basis. Men sagen er, at det kræver mere end bare at stå foran et spejl. Der ligger en magisk formel bag, og det er præcis, hvad jeg vil lære dig i denne video. Det er derfor, du skal blive hængende til sidst, for jeg vil afsløre den magiske formel, der virkelig får denne teknik til at virke. Lad mig starte med at give dig nogle tips, for jeg ved, at nogle af jer er ivrige efter at komme i gang med at bruge teknikken med det samme, men hvis du gør det forkert, får du ikke de resultater, du leder efter. Så lad os gennemgå disse tips for at sikre, at du bruger teknikken korrekt. Til sidst viser jeg dig de 3 magiske ord, som du kan begynde at bruge lige efter denne video. Tip nummer 1. Hold op med at spekulere på hvordan. Når du bruger spejlteknikken, men bliver ved med at spekulere på, hvordan tingene vil ske, kobler du dig fra universet. Mange mennesker gør det, de begynder at spørge sig selv, hvordan får jeg en ny bil, hvis jeg ikke har penge? Hvordan finder jeg et godt job uden den rigtige uddannelse? Hvordan bliver jeg rig, hvis jeg har gæld? Hvordan er ikke dit job, det er universets job. Så når du bruger spejlteknikken, skal du fokusere på det, du gør, og ikke bekymre dig om, hvordan det vil ske. Hvis du har prøvet denne teknik før og undret dig over hvordan, er det sandsynligvis grunden til, at det ikke virkede. Dit sind var ikke det rigtige sted. Tip nummer 2. Hold op med at klage. Forestil dig, at du sidder i din bil med aircondition og sidder fast i trafikken, og du begynder at brokke dig over trafikken, benzinen du spilder, og at du ikke har tid til noget som helst. I stedet burde du være taknemmelig for, at du sidder i en behagelig bil, selvom det er en udlejningsbil, mens andre står i en overfyldt bus. Og dem i bussen bør også være taknemmelige, for nogle mennesker har ikke engang råd til billetprisen. Taknemmelighed er alt. Klageri forhindrer gode ting i at komme. Det er ikke nok at holde op med at brokke sig, man skal erstatte det med taknemmelighed. Taknemmelighed får dig til at føle, at du allerede har det, du ønsker dig. Vær taknemmelig. Det er ikke svært, vel? Du banker dit hoved ind i væggen. Vær taknemmelig for, at du har et hoved, at du har en væg, og at du ikke har slået dig. Du er her og er taknemmelig. Det er fantastisk. Er det virkelig hårdt? Det er op til dig. Det, der er rigtig svært, er ikke at få det, man vil have. At leve uden taknemmelighed, det er virkelig hårdt at leve. Så det er ikke svært. Det handler om at ændre dit mindset. Når der sker noget i dit liv, og der opstår et problem, så vær taknemmelig for, at problemet kom til dig, får du af løsningen. Med andre ord, når du viser taknemmelighed, skubber du ikke kun dårlige ting væk, men du tiltrækker også gode ting. Du fjerner negativ energi og giver plads til, at gode ting kan komme hurtigere, når du siger tak. At klage derimod sænker øjeblikkeligt din energi. Du er enten i en høj eller lav frekvens, eller du er ked af det eller glad. Det 3. tip er at bruge spejlteknikken uden at blive nervøs. Forfængelighed, angst fører til tvivl, og tvivl gør dig endnu mere ængstelig. Angst er simpelthen at være bange for fremtiden.
Spejlteknikken virker, hvis du gør det rigtigt. Du skal følge trinene uden tvivl og uden angst. Ellers virker det ikke. Det fjerde tip er at holde op med at tænke, at du ikke er god nok. Du kan opnå hvad som helst. Følelsen af ikke at være dygtig er noget, som samfundet har puttet ind i dit hoved med negative tanker. Lad mig give dig nogle eksempler. Sætninger som, jeg kan ikke gøre det, alt er svært for mig, jeg fortjener det ikke, det er svært at tjene penge, jeg blev født fattig, jeg vil forblive fattig, jeg vælger altid den forkerte partner, jeg er for gammel til det her. Har du nogensinde sagt eller hørt disse sætninger? Disse sætninger får dig til at føle dig lille og holder dig tilbage, men intet af det er sandt. Du har ingen grænser, vi har ingen grænser. Al magt blev givet til os fra begyndelsen. Det må du ikke glemme. De sætninger, jeg nævnte, er bare begrænsende overbevisninger. Hvis du tror på dem, bliver de din virkelighed. Når de bliver din sandhed, dukker de op i dit liv, og det er derfor, du kan ende med at få mere af det, du ikke ønsker. Lad os nu tale om spejlteknikken. Det er det mest kraftfulde bekræftelsesværktøj i verden. Tro det eller ej, men positive bekræftelser med spejlteknikken er tusindvis af gange mere kraftfulde end visualiseringer. Visualisering kan være svært for nogle mennesker, især når de går gennem svære tider, hvad enten det drejer sig om penge, helbred eller forhold. De kan ikke forestille sig en positiv fremtid, fordi deres nuværende situation er så forskellig fra det, de ønsker. Bekræftelser hjælper med at overvinde dette, fordi man ikke behøver at forestille sig noget. Det er derfor, jeg siger til folk, at de skal holde op med at prøve at visualisere, hvis det ikke virker. Det virker ikke. Spejlteknikken er det mest kraftfulde bekræftelsesværktøj. Den er endnu mere kraftfuld end visualisering, for når du siger det, hører du det også. Det betyder, at informationen kommer ind i dit sind på 2 måder. Formlen for brug af spejlteknikken har 3 ord. Det første ord er tillykke, fordi det er en kommando, som vores hjerne allerede kender. Hvornår siger vi tillykke? Når vi roser nogen, fejrer en fødselsdag, anerkender en præstation, belønner nogen for et veludført arbejde, en forfremmelse eller en triumf. Med andre ord, når du siger tillykke, ved din hjerne allerede, at det er forbundet med succes. Du er refleksionen i spejlet, din virkelighed, den virkelige dig. Tillykke med din succes og dine præstationer. Så når du siger tillykke, handler det om dig, dine mål, dine ønsker og det, du gerne vil opnå. Jeg vil give dig 3 eksempler. Et for sundhed, et for penge og et for relationer. Du kan bruge dem foran spejlet. Lad os starte med parforholdet. Tillykke, dit forhold bliver bedre for hver dag. Tillykke, du har fundet den perfekte partner. Tillykke, din partner elsker dig. Tillykke, du er en vigtig del af din partners liv. Det er 3 eksempler på forhold. Lad os nu tale om sundhed. Tillykke, du er blevet helbredt for en bestemt sygdom. Tillykke, dine smerter er væk. Tillykke, du har den vægt, du ønsker dig. Og nu til økonomi. Tillykke, du har betalt al din gæld. Tillykke, din bankkonto vokser. Tillykke, de bedste forretningsmuligheder kommer din vej. Tillykke, du får større økonomisk fremgang hver dag. Se, jeg har forklaret dig, hvorfor denne formel virker. Disse ord er allerede i dit hoved.
Når du stiller dem op foran spejlet, verdens bedste bekræftelsesværktøj, skal du bare forberede dig og anvende teknikken korrekt. Du vil se alle de resultater, du ønsker. Til sidst vil jeg bede dig om at like denne video og kommentere din bekræftelse foran spejlet. Tjek også andre videoer på kanalen. Der er videoer, der både forklarer, hvordan man forbereder sig, og hvordan man anvender min metode, herunder spejlteknikken, kraftfulde mantraer og kvantebønner. Du har alt, hvad du behøver her for at begynde at ændre dit liv nu på en klar og konsekvent måde baseret på dine tanker og valg. Det håber jeg, og det, jeg har set fra folk, der bruger denne metode, er, at det er den nemmeste og hurtigste måde at opnå resultater på ved hjælp af dit sindskraft. Det har været en fornøjelse. Indtil næste video sender jeg kærlighed til jer alle. Hold fokus, bevar troen, og jeg ønsker jer stor succes.